Halløj, så blev det mandag den 5. oktober, og i dag skal Anna og jeg til Berlin. Hej hej, og velkommen til Berlin. Vi ankom godt nok i går, og jeg fik ikke rigtig filmet så meget til jer, men det gør vi i dag. I dag er vi... På friske og frejdige, om tidligt. Du vågnede klokken 7. Ja, jeg var ventet lige 7:15. Vågnede af mig selv. Hej, jeg får min skønne søvn. Det er ikke en fucking skid. Og vi skal på sightseeing i dag. Ja. En masse. Jeg har været i Berlin 2 gange før, så jeg har sådan jødiske museum. Check. Jødemuseet. Jødemuseet, som der er mange, der kalder det. Det synes jeg, I skal holde op med dem, som kommer til det. Du ved, alle de der ting, bum bum bum. Men, og East Side Gallery sådan set også, som er det stykke af muren, der er tilbage. Men det er vi altså på vej ud for at se nu. Så det kan I fordi, jo også få lov at se. Fordi Miss Anna har aldrig været i Berlin. Hun har nemlig ikke været her. Jeg kan godt fortælle jer, at der er ret nice her. Og jeg kunne også ligesom forstå, da jeg sendte beskeder om, at I skulle skrive noget, at alle andre også synes, alle der er fucking synes, nice. Alle elsker Berlin. Ja. Det var det ikke. Men det er stadigvæk en del af muren. Ligesom del Øst og Vestberlin, og vi har lige været inde og læse lidt, og det er vældig spændende, hvem der var døde, og det er selvfølgelig også skrækkeligt det hele. Men vi vil godt have set noget af det der graffiti, som er spændende. Og sådan lidt provocative. Men hvor det lige er, det er så det, vi lige skal finde ud af. Ja, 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 ja. Og var Oranjeborg nok, man. Jeg vidste du jo. Ja, ja, det er klart. Spasmarker. Jeg tror, at tyskere har fucking skadet os. Herre meget. Så er vi kommet et sted hen med mange andre turister. Brandenburger Tor. Som er en station, der er lige der. Man tager bare en metro eller hvad man vil have hen. Brandenburger Gaten, som vi ikke ved, hvad er, men jeg tror, at der er nogen, der har været i Paris og set Triumfbuen og tænkt, de vil lave Berlin til. De vil være med. Vi vil også. Kunne ikke blive til Versailles, men altså, den er rimelig stor. Ret flot sådan set. To sightseeing-tur. Den tyske Rigstagsbygning, tror jeg ikke. Nå, så har vi set tre. Ja. Altså, det er jo sådan effektivt. Jeg ser nogle gode lydeffekter på. Så var den lige der. Så blev det... Ja, det må det være. Det jødiske monument, som er en form for labyrint, bygget for... Så vidt jeg husker at symbolisere, hvor ubehageligt det må have været at være jøde. Og det er også noget med, at man mister orientering om, hvor man er. Der ligger noget i det, at man farer vild. Der er ikke så meget at se lige umiddelbart. Derovre bagved ligger der det der Sony Center, som mange havde anbefalet.
som er et stort shoppingcenter. Der er meget skyskraber og nyt og noget banker og nogle dyre hoteller. Det skal vi bare slet ikke gøre. Nej. Men vi må lige rundt og kigge lidt og se, om ikke der kommer noget, der er sådan lidt mere måske hyggeligt. Ja. Håber jeg lidt på, at gøre. De er selvfølgelig også fede i mit tilfælde. Ja, men ved du hvad, det er et tørklund. Nå, var du der? Nej, I følger da også efter os alle vejene, men jeg kan det heller.